Det var en mørk og stormfuld aften inde i julemandens grotte. Ej, julemand, er du ikke snart færdig med at tisse? Jo, ho, ho. Ho, ho, ho. Kom så, mine små nissevenner. Vi skal nå en masse. Hvorfor lyder det som en indvandrer? Det er fordi jeg er fra Polen. Men husk på, at du skal skynde dig, fordi vi skal jo ikke ligesom hen til Radio Så kan du lære det, ikke? Fordi ellers så er det jo aldrig rigtig jul. Ho, ho, du har jo så endelig ret. Ho, ho. Vi må endelig skynde os, for de starter jo lige om lidt her på Universitetsradioen. Ho, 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 ho. Hvad, mand? Det er jo på 95,5. Og så begyndte julemanden og nissen at lægge alle gaverne op på kanen. De gør julemanden klar til at tage forbi Radio Så kan du lære det. Ej, julemand, helt ærligt. Du skal ikke tage bukserne af nu. Gem så det klokkeværk væk. Nå, jeg troede jo ellers, vi skulle hoppe i kanen.